Og det kan. Det er nok. Jeg kan også bare lige se. Se, hvordan jeg kan være med en hænder. Jeg kan også være med en anden. Ja. Hvorfor kører du ikke fremme, og så kører du tilbage? Jeg skulle have nogle tricks. Der kommer en bil. Nej, der kommer en bil. Kom her. Ind til siden. Ind til siden. Godt. Nu må du godt køre ned. Skynd dig lidt, vi skal op nu. 3, 2, 1, 3. Stop. Godt. Er det nok? Skal vi op nu? Den her kan ikke køre. Nej. Skal vi op nu? Jeg tager bare en af. Skal jeg bare... Mor? Siger du noget? Så får en hænder. Sips. Ups. Kom her. Papups. Kom her. Jeg får en af. Okay. 3, 2, 1. Jeg tror, der er en til brandbil, der kommer. Nej, prøv lige at se her.